Helt nyt merchandise på månedens plakat, som er et begrænset antal, samt andet merch, inden det for sent. Der er link i beskrivelsen. Velkommen, præsidente! Oj, så gudugudine! I dag, der skal vi prøve at være el præsidente over vores eget lille sådan ferieparadis, eller hvad vi kalder det, ikke også? Vi kommer til at være diktator, kan godt love for det. Og det her spil, det går som sagt ud på, men sådan skal have sit eget sådan sted, og ligesom bestemme over det hele. Vil du gerne sådan gå ud af customization? Nej, jeg vil ikke, man. Og så det her, det er vores figur, ikke også? Han er en han, etisk type, latino, det er så ved det her. Som er vældig forskellige. Og så tager sådan den der. Så jeg har lavet vores el-præsident. Og vi skal under trades nu, fordi nu skal vi sådan gøre noget, han er. Vi kan ikke give her, at han er pyramatisk. Yes. Vi kan heller ikke gøre, så han er korrupt, åbenbart. Men vi gør, så han er karismatisk. Ved hvad, den tager vi. Det gør så, at vi har 2 plus i standings med andre sådan fag. Ved hvad, det er fint nok, ikke også? Så er der et palads. Vi skal have valgt El Grande Palace. Oh my god. Så ikke bare kan man vælge palads forskellige ting og sager, ikke også? Okay, så hvad for et slags palads vil jeg... Hvis jeg var El Presidente, hvilket slags palads vil jeg så have, ikke også? Jeg vil have et, hvor man kører direkte ind i indkørselen, som her. Okay. Og paladsfarver. Okay, så hvad for et slags palads skal vi have? Vi kan få vores egen helikopterplads og alt muligt. Så hvis vi kigger herover, ikke også, kan vi dreje... Vi kan ikke dreje så... Jo, vi kan. Okay, så hvis vi kigger herover, så kan vi få vores eget pyramide. Denne lå... Nej... Okay, så alt andet end den her... Garden. Eller have op på toppen. Den er simpelthen låst. Og seriøst. Så kan vi også vælge, hvad vi har her, baby. Der er sådan en labyrint, en sten, et eller andet garden, eller en normal garden. Jeg tænker en labyrint, ikke også? Men prøv lige at dyrke det her, man. Ser det ikke ekstremt cool ud? Jeg går lige den. Okay, så hvad er der ellers? Decoration? Aha, er det her foran? Det er det. Så det her, det var sted. Kan vi nu exit? Exit? Er du sikker på, at du gerne vil exit customization? Ja, vi er så. Så det der, det tog mig også kun sådan 10 minutter at færdiggøre. New game, kan vi sådan... Nej, og så mission sandbox. Jeg har ingen anelse om, hvad man skal, okay? Vi kan vælge første mission. Det er så det første sted, hvad det, vi tager, ikke også? Smuggling. der er en lama! Eller alpaka! Vores elskede præsidente, kan du huske, du begår? Det kan vi godt, ikke også? Alpepaletræerne, de sådan platinblå strande og alt det der. Prøv lige at se, det her, det er vores sted. Er det ikke? Jo, det er så. Halløjsa, du må være den nye guvernør. Ved hvad, vi er ikke guvernør, vi er diktatorer. Der er to forskellige ting, okay? Så det her... De er vores tropiske paradis, og jeg har ingen anelse om, hvad vi bruger det til, okay? Men det der, det er vores tropiske paradis. De her, de er der, hvor alle vores arbejdere er. Vi betaler dem ikke særlig meget løn. Mest solvand. Det er så hvad det er, ikke også? Hvad er det første, vi skal? Have plantation. Og så vi skal lave en ny plantage med sukker. Jeg var ikke gør det. construction, der plantage. Jeg kan jo ikke finde nogen plant... Og så her, food, her. Plantation, boom, vi har fundet det. Ej, så vi skal lave en ny plantage. Og vi skal finde et sted til den. Og jeg tror, desto større, desto bedre er det, ikke sådan er? Tør jeg lave en plantage lige ved siden af mit kæmpemæssige palads? Hvad hvis de kommer ind ved siden af jer og stjæler ting? Ja. Vi kunne også lave den her nede i sådan i udkanten af det hele. Okay, vi laver den her. Vi laver den her ved siden af vores elskede palads. Hvis de stjæler... Så bliver det straffet, okay? Det er så værdier. Så hvad er det, vi skal nu? Building under construction. Okay, så den er under konstruktion. Perfekt. Tror jeg. Jeg ved det ikke, okay? Så jeg sætter gamespeeden på 4. Man kan åbenbart ikke sådan... ændre det bare sådan ved at gøre sådan her. Man skal trykke hernede. Eller i hvert fald ud fra, hvad jeg har fundet af. Men hvad? Har vi gjort det? Er det en så... Hallo, det skal ikke være en kornplantage, man. Hvor laver det om til at være noget andet? Upgrades efficiency. Seriøst, skulle jeg have valgt det, inden jeg sådan satte den? Construction, plantage, lad os lige se. Plantation. Wow, jeg skulle have valgt det, inden vi satte den. Ved hvad, nedrive den. Demolish. Nej. Nej, man kunne have en ressource. Jamen, det er jo en god start, det her.
Fantastisk start, Jordan. Det må jeg sige. Jeg så lige, man kunne ændre ressource på, hvad den har plantet. Vi tager bare en omgang til. Det er fint. Åh, nej. A ground demand. Det er sådan dejligt at have valg, ikke sandt? Okay, så det er fint. Gå nu væk. Så lad os se her. Vi har fået bygget den. Stop tiden. End ressourcen. Det skal være en sukkerplantage. Det er ikke verdens bedste sted til en sukker. Hvorfor er det den ikke? Korruption. Det vil jeg acceptere. Okay, acceptere. Producere korn. Det har vi gjort. Hem plantage. Sukker. Hallo. Det her er en sukkerplantage. Hvorfor accepterer den ikke det? Det cut out trade route. Så vi skal fuldføre en trading route. Okay. Yes. Så er det det her. Det er det vel sådan for kronen, ikke også? The crown. Jo. Så hvis vi nu accepterer kontrakt. Er det gjort? Er det sådan en udvalgt trading route eller byttehandelsrute? Så hvad er det, vi skal producere noget korn? Hallo, jeg har da en kornplantation, man. Er den ikke korn? Eller ikke korn? Er det ikke sukker? 100 p.d. sukker, okay. Det er ikke sukker. Change. Boom, så er det, man. Jeg troede lige. I have new instructions. Woo, vi har gjort det, man. Her rom. Nej, nu skal vi have et eller andet rom-destilleringssystem. Og så er ingen anelse om, hvor det er henne. Der. Boom. Det er åbenbart rum, ikke også? Har ingen anelse om, hvorfor? Skal have en connection til noget vej? Hvorfor kan vi ikke sætte den her? Nej, med terræn, det er alt for sådan mærkeligt. Ej, oj. Lige der. Perfekt. Toggle. Boy, hvad er det for noget view? Okay, så det er over. Det er sådan overview, okay? Det er select al presidente. Er det vores al presidente? Vi kan besøge bygningen. Så det vi gør, det er, at vi kan besøge forskellige sådan arbejdssteder. For eksempel den her bygning. Kan vi ikke det? Nej, det kan vi ikke. Nå, det tror jeg. Jeg troede, man kan besøge bygninger og så ligesom give inspiration til dem, der arbejder der, ikke også? Som al presidente. Men kan vi det? Ej, det tror jeg nok ikke lige, vi kan. Nej, hvad er det, der tigger ned hernede? 7 år og 3 hvad? Måneder? Hvorfor er det der? Hallo? Vi er diktatorpræsident. Vi er nødt til at være der for evigt. Der er ikke sådan... Har vi besøgt den der? Det tror jeg lidt, ja. Jeg tror, vi har betalt coins, eller hvad man kalder det. Valuta for at gå ud og besøge ting. Vi har klaret det. Together, vi kan få en reward. Random blueprint til et eller andet. 2000 cash around. Eller 10 revolutionære migranter. Okay, slap lige, man. Tilfældig blueprint. Yes, vi fik et blueprint for et cirkus. Nu kan vi lave et cirkus. Det er 100p den næste, vi skal gøre. Extend mandate time. Med 12 måneder, det vil sige, at vi bliver 12 måneder ekstra. Ved hvad gør, ikke også? Boom, perfekt. Så hvad er det, vi skal have? Research construction. Jeg vil bygge cirkus. Så det er nok dumt at bygge et cirkus lige nu. Men det er da lige meget. Jeg vil gerne bygge et cirkus. Jeg vil gerne have et cirkus. Så hvad gør jeg? Kan bygge den her? Er det al cirkus? Skal man have det midt i noget? Så vi bygger en dag, ikke også? Det der, det er vores cirkus. Kan vi bygge sådan en vej af en art? Er det muligt? Der, boom, road. Bygge vej hertil. Kom, are you serious? Så har jeg fået bygget vejen. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gjorde. Temsterport. Byg en teamsterport. På tre øerne. Okay, så vi har ligesom en port eller en havn her. Vi skal også have bygget en herover. Og herover og her. Wow, det er en vulkanø, eller hvad? Det er en gejsø, okay. Det er ikke nogen vulkanø, det er en gejsø. Jeg har ingen en, som... Det ser bare så dødt og efterladt ud. Prøv at se. Totalt ydet. Producere noget korn. Det er vi i gang med. Og så crown trade route. Var vi ikke i gang med den? Lad os lige se her. Hvordan gjorde vi igen? Åbn trade menuen. Vi har lavet en kontrakt lige her, PT, ikke også? Sign contract. Du har ikke nogen fri sådan trade license. Køb en for 1000. Skulle vi gøre det? Har vi nu gjort det? Agtigt. Og rom. Vi kan eksportere rom og få rigtig meget ud af det. Okay, jeg er ingen anelse om, hvad vi laver, okay?
Så vi skulle bygge Teamsters Ports. Det er det, mærker os. Hvad koster de? Ja, lad os lige se. Vi kan se, hvad de koster. De koster 1.700 per stykke. Og så bygger vi en herover. Vi skal gøre det på tre øerne. Det var et dumt sted at bygge det, medmindre vi sådan kører ind der. Men det kunne have helt klart været nemmere at bygge den her, tror jeg. Eller bedre. Det er det fint, ikke også? Så er der åbenbart den her... SOSY åbenbart ved, at vi bygger noget lige ovenpå det. Det kan jeg godt love dig for. Hvorfor står der SOS der, man? Så vi kan få noget forskelligt. Tre revolutionære immigranter, 2.000 cash eller random blueprint. Ikke også? Har vi brug for immigranter? Ikke rigtig vel. Blueprint. Vi fik et operahus. Okay. Så hvis det ikke var værst nok med, med cirkuset, så fik vi nu et operahus. Nej. Altså, der er ikke også... Bum. Hvad er det her? Er det oliespild? Har vi oliespild i vores sådan? Er det olie? Er det olie, der ligger her? Er det penge? Okay, lad os lige se. Kan vi bygge sådan noget olie eller andet? Nej. Jo, her. Oil rig. Nej. Og så den kan vi ikke bygge. Okay, det er så det. Eller kan vi? Var der noget oil? Det var der ikke. Okay, der er en range. Der er en mine, der er en planté, alt det der, ikke også? Det er ikke det, vi har brug for. De kan man sejle skib herhen, man. Prøv at se. Okay, vi er åbenbart på 4 gange speed, det er engang lagt mærke til. Men prøv at se, de sejler skib herhen, så vi kan bygge ting. Og hvad er det vildt? Jeg synes, det er vildt. Og det gør, at vi kan få de her tre Teamster ports bygget hurtigst muligt. Hvad er det, der ligger her? Okay, så ligger træstammer ude midt i det hele. Er der nogen dyr overhovedet? Nej, det er en livløs ø. Det er lige præcis som vi kan lide det. Ingen dyr at være bekymrede for. Og så hvad er det vi skal acceptere? Okay, der er noget nyt. Producere korn. Ja, ja. Så vi skal have noget vej, for ellers virker den her åbenbart ikke. Vej. Der, road. On the road again. Boom. Virker den nu? Nå, jamen nu virker den. Saltet sø. Imagine, okay. Coconut harvester. Så vi kan extend vores tid med 12 måneder. Eller kan få 3.000 cash. Det er, vi skal være diktator for evigt, okay? Så lad os lige se. Vi mangler også noget vej her. Lad os sætte de tid ned. Vej her. Og den mangler noget vej her ved SOS-bygningen. Så er den lige over SOS'et. Der er ingen, der har brug for hjælp her. Så have en mine guld. Vi skal have en guldmine, skal vi ikke? Så lad os lige se. Mine? Guld? Oh, der er gulddepoter herover. Det er gratis penge, jo. Og lad os lige se. Guld. Sådan. Så hvis ikke en guldmine... Vi kun er tre. Hvis nu sætter en her, ikke også? Så vi måske have lidt mere end tre. Forhåbentlig. Kan vi købe ind til? Sæt den lige her. Det kan vi. Åh, hvor godt, det kan vi, men. Hvad står der? Nok kører vi spring nedad. Bum, lige der. Perfekt. Så skal bare have de der arbejder over og bygget det. Og så har vi to nye guldminer. Kan vi egentlig lave hus? Resident Country House. Bunkhouse. Okay, vi laver den bunkhouse, okay. Så jeg tænker, vi skal have nogle huse i nærheden af det her. Så hvis nu gør jeg... ved ikke, hvad vej den vender, okay? Kan vi lige zoome lidt ind? Så nu vælger jeg at sige, den vender den vej, ikke også? Vi skal have nogle huse ude, så det er, at de her mærkelige... Mærkelige? Hvorfor kalder jeg dem mærkelige? Det er fordi, jeg er alt plads i den, ikke også? Det er nok derfor. Men vi skal have nogle huse ude, fordi så tror jeg, de er nemmere ved ligesom at bygge ting. Viva la revolution! Viva la revolution! Okay, så hvad skal vi have? Immigranter? Cash? Eller vi tager blueprint? Et teater. Var det ikke det, vi fik? Nej, det var et opera. Så vi har fået et cirkus, en opera og et teater. Oh, nej. Job quality bliver ligesom bedre. Vil jeg have helst af et opera eller et teater? Kan få et casino? Er det en ting? Det kan vi ikke. Ved hvad, teater? Det tager vi, okay. Så vi bygger teater. Hvor bygger man teater? Hvor bygger man teater? Men hvad er det? Hallo? Hvad sker der her, man? Pirater? Hvad? Okay, så hvad gør man mod pirater? Er der sådan en slags... Hey, vi bestemmer agtig bygning. Som sådan en politibygning eller lignende. Her.
Pirate Crew Fort. Vi skal have et fort. Vi skal have et guard tower. Vi skal... Vi bygger et fort lige her, okay? Boom, lige ved siden af cirkuset. Så hvis der er nogen, der ikke opfører sig ordentligt inde i cirkuset, så kommer de direkte ind i fortet og... De stikker igen. Jamen, farvel. Så vi skal have en coconut harvester, og så skal være en pirate cove. Okay, så hvad gør vi? Ja, pirate cove. Send pirater, sådan, parade for loot, og sur... ved du hvad? Vi skal have en pirate cove. Hvordan gør vi? Sådan her. Piratkysten skal være lige ved siden af vores trading rute, fordi så kan vi måske være så heldige, at vi kan stjæle fra os selv af. Altså, hvordan... Hallo? Hvordan bygger jeg over? Er det ingenting? Uneven terrain? Hallo, hvordan bygger jeg over, man? Der er ikke nogen bro. nej. Vi kan bygge en dungeon. Ved du hvad? Det skal være lige ved siden af fortet. Dungeon lige ved siden af fortet. Det er der, de skal i, når de ikke er opført ordentligt. Umiddelbart kan jeg ikke se, hvor man bygger en bro nogle steder. Så hvis nu gør... Jamen, det var da meget nemt. Det var da meget nemt. Sådan. Hallo, kan vi lige komme forbi det terræn her, ikke også? Sådan der. Lige til piratkysten. Og så mangler vi en coconut harvester. Okay, så lad os lige se. Harvester. Her. Coconut harvester. Så hvor der er coconut herovre. Vi kunne også lave den her SOS-ø til kokosnødøen. Ved jeg, det gør vi. Ja, den skal sættes lige der. Bum. Sådan. Det er vores nye coconut. Ej, sådan. Bum. Så er SOS-skiltet snart væk. Oj, så vel. Vi er kun 6 år tilbage. Bare accepter den, okay? Tavern. Okay, skal vi lave tavern? Er det en ting? Så vi skal have en kro. Så hvor bygger man en kro hen? Der, boom, kro. Der, okay. Sådan. Desto mere man bygger, desto bedre går det. Tror jeg. Jeg synes dog lidt, det går langsomt med at bygge mit kæmpe fort. Hvad sker der? High priority. Ved hvad? Det skal være høj prioritet, det der fort der, man. Det bygger jo ikke sig selv, jo. Lad os se, vi har vagter, der går med sniper og alt muligt. Jeg ved ikke, om det er sniper, okay. Men vi har sådan vagter, der går der. Kan man sige budgettet op og ned? Ved hvad, det skal være dårligt betalte vagter. Eller vent, normalt betalte. Jeg ved ikke, om der sker et eller andet mærke. Nej, pirater angriber. Turn up, we go. Nej, pirater. Jeg ved ikke, hvad man gør ved pirater. Om man sådan skal... Den her bygning skal i hvert fald være færdig, okay. Fordi så kan vi nemlig sende... Bum. Vores units efter nagt de der pirater også der. Så jeg tager lige 2000 for en quick build. Nej, jeg vendte fortet forkert. nej. Kan jeg ændre, hvordan fortet så? Relocate building. Ja, det er fint nok. Det er fint. Så sådan der. Boop, sådan. Okay, så man kan relokalisere bygninger. Hvad er det her? Det er nogen, der skyder med en. Der er total fight. Prøv at se. Bu, bu, bu. Piraterne er væk. Hvorfor der løber der en dame? Hvorfor løber hun blandt de der militærfolk med? Hun har ikke engang noget våben, jo. Nej. Nej, hvad er der her? Er der borgerkrig? Enemy. Nej, enemies, de er ved at destruere bygningen. Kom nu, man. Go. Nej. Kom nu. Inden bygningen går i stykker. Nak dem, de der piraters. Prøv at se, der er total fight, jo. Accepterer. Ved vi ikke gør det. Vi accepterer Fisherman's Wharf. Så vi skal have en Fisherman's Wharf og en Teamsters Office. Lad lige dem der fight. Og så mangler vi et office. Det var Teamster Office, var det ikke? Det kan vi se lige ved siden af. Der, bum. Så må vi gerne lige bygge det, okay? Hvad koster det? Instant build den der, og instant build den der. Jeg ved ikke, om det er smart. Vi har næsten ikke flere penge tilbage, faktisk. Hvad er vores, sådan... nej. Okay, så vores revenue... Den er mindre... End det, vi har betalt. Eller vores udgifter. Det er ikke så godt, okay? Extend vores periode med 24 måneder. Er det, tror jeg nok lige, vi skal? Fordi det er 2 år. Revolution. Skal vi tage vores penge nu? Jeg tænker, vi tager pengene, okay? Vi er lidt lave på penge. Gold smuggle. Complete gold smuggle raid. Åben raid menuen. Bum. Der skal smules, eller der skal guld smules. Eller smules guld. Hvad man kalder det også. Noget af den stil. Install deckhands.
Jamen, hvordan gør vi det? Jeg ved, det er noget ved Teamster Port. Det der, det er ikke en Teamster Port. Her, bum. Opgraderinger. Der. Det er Kane's. Har vi gjort det? Jamen! Havlocking Camp. Der er alt muligt skil, ikke også? Vi er verdens bedste præsidente. Men ved hvad, Gudugudinde, jeg tænker lige, at jeg vil stoppe dagens episode her af det her. The job be good. Så hvis I mange... nej, den er skal repareres. Hvordan gør vi det? Repair. Så hvis I mange gerne se mere af det her Tropico, så må I mange gerne smide videoen et like. Når det er så sagt, så husk at abonnere på kanalen for fremtiden. Og så vil jeg sige, mit navn det er Alpresidente. Eller, sådan skal det også. Og så ses vi i næste episode. Bye!